Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi ind, eller der er vi i Næstved, og der skal vi i KIRPPU, som der står for Kurkøb. Og det er et loppemarked indendørs. Håber I gider se med og like videoen og subscribe og tryk på klokken. Og følg mig på Facebook og TikTok. Altså jeg synes bare at... Men altså det der med... Nej. Vi er i Næstved nu. Og vi er i Kurkøb. Okay, kig her. Jeg tror ikke mere, jeg må vise det der. Og der skulle den der. Vi har lige brugt næsten 1000 kroner på en ny airfryer. Ja, den tid på 300. 300 kroner. Jamen det er flot, mor. Det er sygt flot. Altså, min mor. Okay, det er det nogle crafts. Det er den første række, det her. Og der er en højtaler. Ja, det er ikke en højtaler. Det er høretelefoner. Bruh. Skal du ikke have sådan en? Du ligner en. Du lukker bare. Hvad for en trailer? Det er nok. Vi fik lige få den op. Nej, det er flot. Det er jeg. Hvad er det, du kigger på? Der er nogle mere babyer. Vi er nået til anden række. Anden række. Du har allerede købt meget. Du vil gerne have sådan en. Fuck. Se, jeg ødelægger den her. Har du udlægget noget mit? Nej. Ja. Ja, nu skal vi videre til næste gang. Ja. Crocheting. Jeg vil lige tage et billede af det. Ja, det. Prøv at finde Adam. Adam! Kom her. Det kan jeg ikke. Kom. Adam, kig på. Gå rundt om nu. Den her. Der er ikke nogen mennesker her, så der skal vi filme. Okay. Jeg får spat. Jeg kommer nu. Tag lige det her blomster. Og så stå sådan her. Okay? Nej, stå sådan her. Ligesom du bliver possessed med blomster. Ja, den tager vi med. Vil du ikke have sådan nogle af dem? Nej, den er lukket. Den er. Jeg spurgte til dig også. Ja, det er sgu pinligt. Ja, du er også pinlig. Det er ikke ligesom, du har ikke nogen pinlige billeder. Jeg er ikke pinlig. Ja, det er de. Det er de. Jamen, skal du ikke have sådan nogen på din skrivebord? Ser det godt ud? Jeg ser bedre ud. Med mine briller på. Noget som helst, jeg vil have. Gør lige det igen. Sunnybury Beach. Kan du lide alt det her? Sunnybury Beach. Ej, skal du have... Adam! Adam, skal du ikke have en sniper? Der er ikke nogen sniper. Det er en sniper her. 45 kroner vil betale for. Sig det igen. 45 kroner. Der skal ingen, der betale for det. Ej, hvem er så big i det vers? Det skal være. Jeg skal spise en hel procent MC godt. Kan du lige at ride hest? Kan du lige at ride hest? Nå, måske vil den ikke have det der så. Hvorfor er det? Fordi jeg kigger jo. Ej, kig på den baby.
Ej, det er synd for den. Skal du have den der? Ja. Nå. I min video. Ej, hvem lugter så grimt? Det lugter sådan. Jeg subscribe til the Basement Baddies. Nu skal det ikke handle mere om dig. Nå. Okay. Kan lige holde det? Ja. Se på alle de sten. Jamen, vil du ikke have sådan en? Eller du kan matche min bror, han har sådan en badbøl. Koster 200? Ej. Se, du kan også matche med mig, se. Adam. Ej, hvem er drevet med McDonald's? Fede. Jeg sidder herovre. Jeg kan ikke finde dig. Nå. Se, hvad jeg har fundet. Jeg har fundet den her helt på. Hvad var det? Og like videoen, og subscribe og tryk på klokken. Og følg mig på Facebook og TikTok.